Her står jeg foran vores Isabella Frontnet. Og Isabella Frontnet, jamen det er det her net her, som man kan køre i fronten på markisen. Fordi typisk, hvis man nu ligger et sted, hvor man bare lige har kørt markisen ud, hvis nu solen står højt på himlen, eller det lige kommer en lille smule regn, jamen så ved man godt, så når man har markisen slået ud, så står den lige en halv meter til en hel meter ind under markisen. Jamen der kan regnen slå ind, eller man vil også gerne lige se skygge ind under. Jamen, så har man mulighed for at tage det her frontnet her og køre på sin front af markisen. To baduner i hver, eller en badun i hver side, eventuelt en hen i midten til at holde den, og så kan man få læ for enten regn eller sol ind under markisen. Og den er faktisk lavet så smart af det her frontnet her. Her der har vi en tykkelse vulst, og heroppe har vi en anden tykkelse vulst, så alt efter hvilken markise man har, om man skal bruge en tyk vulst eller en tynd vulst, jamen, så kan man simpelthen lige tage markisen og vende den rundt 180 grader, og så passer den på alle de typer markiser, der er på markedet. Så fronten af det her fås i to forskellige bredder, 3 meter og 4 meter i bredden, så den passer stort set på alle de markiser, der nu er på markedet. Så det er vores Isabella Frontnet til de her markiser.